Hey folkens, Max her. Velkommen til endnu en ny Fortnite Battle Royale video. Jeg har fandme savnet at lave video for jer, og det er ved at være 14 dage siden jeg sidst har lavet en video, fordi jeg har været på ferie, og der kommer en vlog ud derfra, så glæder jeg til det. Men jeg har rigtig gode nyheder, nemlig den 28. juli, der er Fortnite World Cup nemlig i gang, og i samarbejde med Nordisk Biograf har jeg fået muligheden for at være medvært i Nordisk Biograf i Aarhus, og det bliver faktisk 4 steder i Danmark, hvor man kan være med. Det er allerede solgt i Palace i Nordisk Biograf Havn, og så er der lidt billetter tilbage i Aarhus, og jeg vil lave giveaway til både Odense og Aalborg, hvor man kan tage en ven med. Og jeg vil lave 3 giveaways, nemlig 2 billetter til Nordisk Biograf, hvor man kan få muligheden for at tage en ven med til enten Odense eller Aalborg. Og det eneste, I gør for at vinde den her billet her til Nordisk Biograf, det er egentlig bare, at I skal gå ned i glimlinket i beskrivelsen, og så skal I gå ind der, og så skal I selvfølgelig gøre de ting, der står i selve glimlinket. Det står øverst i beskrivelsen, så skal I egentlig bare gøre det, og så får I muligheden for at vinde en billet til enten Odense eller Aalborg, hvor at I kan tage en ven med og se Fortnite World Cup sammen med en masse andre. Og jeg glæder mig virkelig til at være medvært i Aarhus. Det er virkelig noget, jeg har set frem til. Jeg glæder mig til at møde en masse af jer i Aarhus, hvor I kan komme og snakke med mig. I kan få et billede. I kan bare få snakket, få en autograf og det hele. Og jeg vil selvfølgelig også stå og sælge mit merchandise dertil. Jeg vil være der fra kl. 15 og så indtil selve det her Fortnite World Cup slutter. Og så nummer 3 ting, jeg vil lave giveaway på, det er nemlig en Nerf Blaster, som I kan se her på skærmen. I kan få muligheden for at vinde den her Nerf Blaster, og det eneste, I skal gøre for at vinde den her, det er egentlig, I skal smide en kommentar med, hvorfor I skal vinde selve den her Nerf Blaster. Så skal I selvfølgelig like videoen og subscribe til min YouTube-kanal, så får I muligheden for at vinde den her Nerf Blaster. Tryk på link i beskrivelsen for at være med i giveawayen på de her billetter her til enten Odense eller Aalborg, og I kan stadigvæk nå at købe billetterne dertil. Det koster 150 kr, og så bliver det bare super fedt, og I kan få muligheden for at møde en masse andre, som også spiller Fortnite og vil se Fortnite World Cup. I hvert fald, så skal I se mit første win i 14 dage. Jeg har nemlig været på ferie og virkelig, virkelig fuld ringe, og mit aim spiller slet ikke, men back on track. I får lov til at nyde videoen, og så ses vi i næste video. Og før vi lige starter videoen, så vil jeg egentlig også bare sige tusind tak til alle dem, der bruger min support og creator code twitch_max33 i itemshoppen. Jeg glæder mig ærligt talt til at træne i aften. Og så glæder jeg mig også til at se den lille baby. Det er virkelig. Og så er jeg også bare glad for at være tilbage og lave noget content for jer og så videre. Og jeg glæder mig også til at redigere video og så videre, når jeg er færdig med at streame. Så der er bare lige en masse ting, der lige skal være styr på. Det er ked af at høre, fiskemanden. Hold da kæft, mand. Han fik det gør nok smadret mig igennem, mand. Altså, hvad fanden laver folk? What the fuck are people doing, man? Nå, easy 2 kills indtil videre. Og det ser ud til, at der er blevet lootet her. Jeg ved heller ikke, om jeg skal blive ved med at køre med den her. Nu er du kommet i lobby kun for folk, ikke spillet 2. Lige præcis. Det har jeg ventet på. Det har jeg virkelig ventet på. Det her game har jeg ventet på. Max, skal du se Fortnite World Cup? I skal synes, glæde jer til det. Jeg fortæller alt om det i morgen på en YouTube-video. Jeg har i samarbejde med Nordisk Film, det har jeg haft i 2 måneder. Men alt info, det kommer i YouTube-videoen i morgen. Så der kommer jeg til at uddybe mig omkring, hvad det hele handler om osv. Så glæder jeg til det. Video i morgen kommer der 3 giveaways i. Altså, det er kun godt for jer. Så det skal I glæde jer til i morgen på YouTube omkring kl. 9-10. Cirka plus og minus. That's gonna be nice. Så ja, jeg skal se Fortnite World Cup, men det bliver lidt specielt. Og det bliver også en vlog og så videre.
Hvems baby er det? Det er min min kærestes storebror, der har fået barn. Så de fik den, imens vi var på ferie. Så jeg har ikke lige fået lov til at se den lille. Held for at vinde alle tre giveaways. Skal du til New York og se det? Fredo, du vent og se til i morgen. Vent og se til i morgen. Det er ret nice, og det er også fedt for jer og så videre. Det kan da blive en noiser. Jeg vil ikke sige for meget. Men yeah, it's gonna be nice. Og jeg er virkelig ventet spændt på at kan fortælle det her. Jeg synes i hvert fald selv, det er vold nice. Jeg kan dele det med jer også. Gem lidt til os andre. Big banana, big banana, big boy. Okay, jeg skulle måske have set, hvad der ellers var i nogle af de andre. Men nu har vi det her. Nu er vi i hvert fald stacked og fuck up på healing. Det kan jeg ikke gå ned på. At jeg førhen klagede over, at jeg ikke fik nok healing, det har jeg i hvert fald fået nu. Og Mats er også okay lige nu. Of course, stupid boy. Det gik bare alt for stærkt, jeg kom bare til at trykke. Det var egentlig ikke rigtig mening. Vi er i hvert fald klar til at fight. Nu har vi i hvert fald noget bedre loot, kan man sige. Oh, der, det ser ud til, at der var en herinde. Bam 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 bam. Let's freaking go, man. Samuel Ibira, tusind tak for de 2 måneder. Lad os få det hype i chatten, man. Hype it up, man. Tusind tak, big boy. Hype it up, YouTube. Det er fandme gaver, det der, man. I like it. Nå, vi er i hvert fald langt fra zonen. Vi har heldigvis en masse healing. Så det er bare mod zonen nu. Hasta la vista, siger jeg bare. Ban for hvad? Hvem fik ban? Så popper vi lige den her sløbe her også. Sådan der. Kan du ikke spille Y8? Jo. Det kunne faktisk være griner nok at lave en hyggestream sammen med min kæreste igen, hvor vi bare spiller Y8 eller et eller andet grineren. Hvor er det nye Rossi-stol? Det er sgu da den, jeg sidder i. Det er den her, jeg har haft de sidste 2 år. Jeg havde engang en anden stol, men det er sådan 2-3 år siden. Y8 full tryhard. Det er fandme content. Hvem vil have en stream sammen med min kæreste igen? Who wants that? Vi har faktisk tænkt på madstream eller madvlogs og så videre. Jeg har savnet Max, jeg har fandme også savnet jer, mand. Fuld sellout. Nå, ja, jeg er væk med ham. 3 kills og sådan noget. God spiller. Kaba HD, altså. Lige nu ser jeg verdens bedste spiller. Kaba. Kaba HD. Rodig. Der blev jeg alle sammen pranket. Fucking prank. Er det her gamet, vi vinder, eller hvad? Who knows, who knows? Vi tager bare den her, og så 2 af dem der stormflip. Nah, we take this. Bare mand. Var det ikke bare den sorte, der havde rød skrift? Jo, men det var ikke en Rossi-stol. Det var sådan, jeg har altid haft den her blå her de sidste 2-3 år. Ja, tak. Du.
Sådan ja, Abby Boy nu tæt på det 12 måneder, kommer hjem torsdag, og så er Jayla Death Run. Let's go. Klar til dig fuld content. Let's freaking go, man. Evice, tusind tak. Thank you, man. Væk med ham, er vi i chat. Fuld væk med ham, man. Max er dårlig. Max er god kap af HD, man. Det var fandme også på tide. Det var en fight, som tog en krig, den der. En halv krig. Og den tager vi lige i stedet for. Jeg tænker bare... Hvis du vinder, skal jeg måtte... Altså, jeg tænker, det er en 10'er for jer værd, hvis jeg vinder det her kappa. Godt aim. XD, man. God spiller og sådan noget der. Så går lige for blæser. Nu bliver der fandme for køle, man. I ser verdens bedste spiller her. Bedste aim og kappa. Kappa HD, man. Outplayed, man. X fucking day, man. God spiller og sådan noget der, Maxe. Vi får noget hype i chatten for Maxe. Kappa HD, man. Jeg tænker da lige, vi skal have fat i hans guf herovre. Så er der masse guf til mig. Gode spillere og sådan noget der. Amen. Er det her et win? Let's go! Woohoo! GG! Første win i 14 dage. XD, kan vi lige få noget hype i chatten eller hvad? I syg. Er vi enige? There we go, man. Det var fandme også på tide, man. Hype it up, man. Hey, længe siden, hvad så gaming one Google? Okay. Hype it up, man. Max gang, Max gang, Max gang, yo. Max gang, Max gang, Max gang, yo. Er vi enige eller hvad? Det er Max gang. Er vi enige eller hvad? Det er